1943 i oktober, der var jeg lige fyldt 11 år. Min far får rygtet om, at det kommer til at ske inden for nærmeste fremtid med hensyn til jødeforfølgelsen. Og så anskaffede han med en god vens hjælp en skibslejlighed, hvor vi skulle komme til Sverige. Og han ville have min mor og jeg, der skulle sejles over omkring 2. september 1943. Min far fik stor modstand fra min mor, i det hun syntes, at familien skulle holde sammen, og hun ville absolut ikke rejse uden sine egne forældre. Og i det hele taget, så var der mange, der ikke troede på rygtet. Og min far måtte jo så lade det skib sejle til Sverige med nogle andre, og vi blev så hængende i vores lejlighed, og blev i vores lejlighed i hele september måned. Og desværre viste det sig at være rigtigt, at det rygte ikke bare var et rygte, men det var, at man havde allerede der besluttet, at det skulle ske. Jøderne skulle interneres, og det skulle ske mellem natten den 1. og 2. oktober. Efter de havde været hjemme og ikke fundet os, så havde vi mulighed for at gå hjem og tage noget mere tøj på, efter det var oktober måned, og det var køligt. Og så gik vi fra lejligheden med lidt ekstra tøj på, uden kuffert. Og den nærmeste S-station, vi havde, det var på Nørrebro i Slangerubanen. Og der møder min far så en mand, som han muligvis kender. Jeg kendte ham ikke, som var tysk flygtning fra 39, der var kommet herop fra Tyskland. Han sagde, at han vidste, hvordan vi kunne komme til Sverige. Og min far og min mor og jeg, vi fulgte hans råd. Og så tog vi S-toget, og vi skiftede i Holbæk til et andet tog. Og vi endte i en lille by helt på den anden side af Sjælland, som hedder Havnsø, som ligger op ved Sjællands Odde. Der mødte vi så en del af min mors familie. Deroppe havde man engageret en såkaldt flygtningeopsamlingssted, hvor lederne var den stedlige præst. Det var købmand, der havde en meget stor købmandsgård. Det var en læge, og det var en dyrlæge. Og der blev vi så etableret, således at vi kunne sove ude i deres såkaldt tomme sommerhuse. Og jeg glemmer ikke en nat, hvor min far fortalte mig, at over min mors dyne, der kravlede der en mus. Og jeg tror ikke, min mor ville være så glad, hvis hun havde opdaget det. Det korte og lange er, at nu skulle vi se og finde ud af, hvordan vi kom til Sverige. En del synes, at vi skulle købe en fiskekutter. Vi havde nogle penge med for at komme til Sverige, men samtidig viste sig, at der var ikke penge nok. Så min far han fulgte et råd om, at han kunne sende et bud hjem til vores lejlighed, hvor naboerne kunne sælge alt, hvad vi ejer havde. Alt blev solgt, og en kurer kom så med pengene. Pengene blev puttet i en fælles kasse, og så fandt vi ud af, hvordan vi kunne komme til Sverige ved at sejle uden om Sjællands Odde. Da der var gået nogle dage, så fandt min far ud af, at den flugt var meget farlig. Så derfor så mente han, at vi skulle afstå, selvom vi havde betalt penge for fiskekutteren. Det viste sig, at den fiskekutter sejlede ud med andre flygtninge, og de nåede ikke meget ud af havnen, så kom det tyske marinefartøj og tog dem, og de blev sendt til Ringsted alle sammen, altså i koncentrationslejre. Så gik der nogle dage, hvor vi så skulle finde ud af, hvordan vi så kunne komme til Sverige. Om aftenen næste dag, der kom der så privatbiler og hentede os og kørte os op langs kysten forbi Gilleleje til det, der hedder Smidstrup. Og der observerede jeg, at på venstre side af Strandvejen, på et bestemt sted, der stod der en mand med en avis under armen. Og så tænkte jeg, hvorfor skal han stå der med en avis under armen? Og så viste det sig, at det var tegn til, at bilen skulle køre til højre ind i et buskads eller en tykning, hvor man havde simpelthen skåret træerne væk, således at bilen kunne komme til at køre til højre, ned mod vandet, og dernede, der lå der så en robåd. Og robåden sejlede man så ud til en fiskekutter, der lå udenfor, den kunne ikke gå helt op, det var ikke nogen havn, og der blev folk sejlet frem og tilbage. Der gemte vi os selvfølgelig nede i lasten, så mange som vi kunne, så begyndte at sejle. Vi kunne ikke se noget, men vi kunne mærke, at når vi kom over mod den svenske kyst, følte vi, at der blev åbnet for lurerne. Så viste det sig, at der lå der en svensk krydser, og den tog så op, således at vi om så kunne komme med den til Sverige. Og så bad vi ham om at vente, fordi vi vidste, at der kom en kutter til, hvor min far var med. Min far fortalte så, at i hans kutter, der sker der det, at de opdager den svenske krydser ligge ude midt i havet.
Og da de ser det skib, så tror de, at det er en tysker. Og de begyndte så at sejle tilbage mod Danmark. Og min far stod oppe for at se, hvad der skete. Han var sikker på, at nu blev de taget af tyskerne. Så bad vi kaptajnen om at sætte projektør på det svenske flag, og så indhentede de min fars fiskerkutter, således at de også blev reddet. Og det var som set historien om, hvordan vi havde mulighed for at komme over på en besværlig måde, og det tog cirka 14 dage.